Det, som Mads gerne vil fortælle om, det er noget, som vi har lavet her i Odense på Musikbiblioteket. Det er det, der hedder Akademiet for, for aktiv, for, og hvad hedder det, lytning. Og det handler om, det er en samlet platform, koncerter, workshops og foredrag. Og Mads han præsenterede det blandt andet på en finsk musikkonference for et par uger siden, hvor der både var svensker og nordmænd og finner med på konferencen. Og det fik meget, meget stor opmærksomhed, og de var imponeret over, så langt vi er her i musikbiblioteksvæsenet. Så det var meget, meget spændende. Ja, jamen, jeg har lige en 20 minutters tid til at tale om et konkret projekt, vi har her på Musikbiblioteket i Odense. Også, altså man kan sige, vi kan virkelig, altså i forhold til det oplæg, der var lige før, der er rigtig mange af de tanker, som I gør her i Kolding, som vi også gør os her i Odense, så det er utroligt inspirerende at se. Også at vi kan lære hinanden, så det tager jeg helt sikkert med i det her arbejde fremover. Man kan sige, det her er et konkret eksempel på et projekt, men noget af det, som jeg forsøger at vil sige med oplægget her i den her kontekst, det er, hvordan vi kan få spændende resultater i biblioteket gennem alliancer, fællesskaber og partnerskaber med foreninger og andre kulturinstitutioner. Så man kan sige, at det her er også, altså det er et ret omfattende projekt, og det er også kulminationen af mange års arbejde, som ligesom er forædlet over tid. Så det er rart lige at have i baggrunden, når vi snakker lidt om det. Og man kan sige, at vores erfaring indtil videre, fordi her i Odense har vi lavet rigtig mange forskellige typer arrangementer, hvor vi allierer os med Kunstakademiet eller konservatoriet eller et lokalt spillested eller en lokal musikforening, det er, at vi har lige pludselig mulighed for at være ekstremt meget mere ambitiøse og også få større succes og mere medejerskab på de ting, vi laver, når vi laver dem i fællesskab og når vi arbejder strategisk med de arrangementer, vi laver. Altså at tænke strategisk med, hvem er det her relevant for. Så det er meget det her projekt kommer til at handle om. Så jeg vil sådan starte med lige helt konkret, meget kort, og lige sådan forklare, hvad er det for en bagvedliggende strategi, der ligger bag det her projekt, Akademiet for Åben Lytning, og hvordan vores blik på det, vi kalder det kulturelle økosystem, spiller med ind i det her konkrete projekt. Så vil jeg snakke lidt om sådan det programmæssige og kunstneriske indhold i selve projektet Akademiet for Åben Lytning. Altså, hvordan det her projekt er et fokus på en særlig del af dansk musik- og kulturliv, eller musik- og kunstliv. Altså, det er et særligt indsatsområde, så det er igen, det her er ikke alt, hvad vi gør. Det her er et indsatsområde for en særlig aspekt af musik, af musiklandskabet i Danmark og i Odense. Og så mere sådan bagvedliggende, organisatorisk og koordinerende. Hvordan kan sådan et projekt her lade sig gøre? Ja. Så når vi snakker om det kulturelle økosystem, og når vi på Musikbiblioteket taler om, hvordan er det, vi laver, hvordan hænger det sammen med, hvad der ellers foregår i den by, vi er en del af, jamen, så handler det om at være i stand til at identificere, hvilke lokale fællesskaber der er, og hvad for nogle tilbud de har, sådan så vi kan spille sammen med dem, og vi kan supplere hinanden, i stedet for at vi konkurrerer med hinanden. Men også at finde ud af, altså apropos det her med at hive fat i gymnasieelever og sådan noget, men hvem er forandringsagenter i det her? Hvem har de gode idéer i byen, som kan trække folk med sig med deres idéer? Så der er en udpegning og en identifikationsproces, som vi arbejder med. Og det andet, det handler så også om sådan musiklandskabet generelt i landet. Hvad foregår der i øjeblikket i Danmark inden for musikken, og hvordan kan vi være med til at understøtte den her udvikling? Altså, hvad er der af forskellige spændende eksperimenter i gang? Og hvor kan vi komme med nogle tilbud på biblioteket, som man ikke kan tilbyde andre steder? Altså, hvad er det for et rum, vi kan tilbyde kunstnere og musikere, som man ikke kan tilbyde andre? Det er også nogle tanker, der ligger bag de her projekter.
Og så sidst igen, for lige at blive ved, partnerskaberne. Altså det her med, at vi etablerer, at vi bruger lang tid på at lave nogle gensidige forpligtende samarbejder. Altså vi gør ting sammen, i stedet for at gøre det selv. Men også, at vi ligesom ikke er blåøjet i de her samarbejder. At vi ligesom er klar over, at vi får noget ud af det, men vi skal også være med til at støtte op om vores partners interesser. Hvordan kan vi være med til at gøre dem, vi arbejder sammen med, bedre til at gøre det, som de gør? Og hvor er det, at vi mødes i et fælles område? Så når man har identificeret alle de her ting, hvor vi kan finde frem til en eller anden form for fælles område, så kan man også, så kan man også hjælpe hinanden og være begejstret om at være og løfte et fælles projekt. Og det er så et af de her projekter, som hedder Akademiet for Åben Lytning. Og Akademiet for Åben Lytning helt konkret er en roterende kuratorgruppe, som vi kalder et rektorkollegie. Altså vi udpeger en rektor for akademiet hvert år, og rektoret sammensætter en semesterplan eller et program for nogle aktiviteter, der kommer til at foregå i Odense. Og de her opdraget for det her rektorkollegie, altså den her gruppe af kunstnere og musikere, det er, at de skal prøve at kuratere en række koncerter og performances, som giver indblik i nogle kunstneriske skabelsesprocesser, altså i deres skabelsesprocesser, som inspirerer og lægger op til, at vi er fælles om at lære. Så det her er en særlig måde at møde musikken på, men det er også samtidig en måde at bruge, altså nu har vi snakket meget om streaming, vi har snakket meget om, hvordan vi musikforbrugeren udvikler sig er anderledes, jamen så har vi også mulighed for her at bruge lytningen, altså det, at vi lytter i fællesskab, som en indgang til at tale om noget mere, tale om musikhistorien, tale om kunsthistorien. Og så det her med, at vi mødes og lytter i fællesskab og bruger det aktivt som en måde at tale om mere på. Fordi hvis man zoomer ind på et specifikt kunstner eller en specifik måde at arbejdspraksis, så kan man lige pludselig fortælle en masse historier om, altså helt konkret så er rektorkollegiet for i år, det er det kunstneriske kollektiv, der hedder Eget Værelse. Og Eget Værelse er en sammensætning af musikere, men også grafikere, lydkunstnere, de arbejder i meget bred, de arbejder i en meget bred kunstnerisk ramme, så vi kan ligesom også vise, hvordan musikken den ligesom hægter sig sammen med en masse andre kunstformer. Og det kan vi gøre ved at lave en palette af koncerter og performances, lave nogle foredrag i forbindelse med nogle af de her koncerter, og lægge op til, at vi laver nogle workshops sammen. Skal lige tjekke min tid en gang. Ja. Jeg skal lige konsultere mine noter herover på min anden computer. Ja, så altså det, som vi er fokuseret på her i Akademiet for Åben Lytning, det er, at vi vil gerne prøve at gøre noget for den eksperimenterende musikscene, den samtidsmusikscene, altså den her del af dansk musik, som er inspireret ikke kun af musikhistorien, men som også griber tilbage i kunsthistorien, griber tilbage i avantgarden, i modernismen, og finder nogle strategier og nogle måder at lave musik på, som ikke bare er noget, hvor man, altså hvor det at høre det på Spotify, det vil ikke være den rigtige måde at møde den her musik på. Så det også handler om, det er, at vi har fundet ud af, at vi som bibliotek, fordi vi også i vores udgangspunkt er tværkunstneriske. Vi er ikke kun fokuseret på musik, vi skal have fokus på litteratur, vi skal have fokus på grafik, vi skal have fokus på musik og dannelsen. Så det er, at vi er faktisk i vores opdrag også rustet ret godt til at håndtere den her måde og bruge en særlig del af dansk musikliv til at fortælle noget mere omkring musikhistorien generelt og noget om kunsthistorien generelt. Så en af de ting, vi også har fået ud af det her, det er, at vi har fået et samarbejde med Odense Symfoniorkester. Og det er jo fordi, vi er så heldige og privilegerede af, at vi er placeret i Odense, så vi har et symfoniorkester. Det er jeg godt klar over, at det har alle biblioteker ikke, men det er igen, det her projekt er også udviklet i forhold til, hvad det er for et landskab, vi er en del af.
og hvor er det, vi kan sætte ind i Odense. Men det, som Symfoniorkestret også er interesseret i, det er netop, at de har en mangel på at formidle modernismen, den historiske avantgarde inden for den klassiske musik. Og ved at hive fat i nogle nutidige kunstnere fra bibliotekets side, at vi hiver fat i dem, og vi ligesom viser, hvordan de er inspireret af blandt andet John Cage og Morton Feldman, Messiaen og en masse af sådan de her mere store klassiske komponister, jamen så giver det også symfoniorkestret en mulighed for at lave nogle koncerter inden for den her ramme af Akademiet for Åben Lytning. Så det er noget, vi glæder os rigtig meget til at finde ud af, hvad det her samarbejde det ligesom kan blive på længere sigt. Så det er og man kan sige, at grunden til, at vi på Musikbiblioteket ligesom går i gang med at lave det her Akademiet for Åben Lytning, jamen det har noget at gøre med, hvad det er for en virkelighed, vi er en del af i byen. Vi har tidligere haft samarbejder med en masse forskellige institutioner, blandt andet Teater Momentum, som har den her spillestedsfunktion, hvor de kalder sig Momentum Musik, altså et teater, der laver koncerter inden for den sådan lidt mere niche eksperimenterende musik. Så har vi en kulturinstitution, der hedder Kulturmaskinen, som er sådan et moderne kulturhus med værksteder, men også spillesteder. Så har vi et kunstakademi, og dem har vi haft projekter med separat. Og i stedet for, at vi laver sådan enkeltstående arrangementer med Kunstakademiet og Kulturmaskinen og Momentum, jamen så har vi fået at sætte os sammen med det samme bord og sige, hvad kan vi gøre, hvis vi går sammen om at lave noget fælles, en fælles indsatsområde. Og så altså vi har kun haft Akademiet for Åben Lytning én gang. Vi havde det sidste år for første gang, mellem to coronanedlukninger. Allerede nu har vi etableret et samarbejde med den lokale avisen, hvor at rektorkollegiet, eget værelse, de kommer til at have en daglig klumme i avisen, hvor de udgiver et værk hver dag i løbet af Akademiet for Åben Lytning. Akademiet for Åben Lytning kommer til at løbe to uger i september til oktober måned. Så det vil sige, at udover at vi har kunstudstillinger med kunstnere fra eget værelse og deres samarbejdspartnere, jamen så har vi også en udstilling i avisen. Og The Lake Radio, som er en net radiostation, som også har deres fokusområde, konvergerer rimelig meget med Akademiet for Åben Lytning. Jamen, de laver workshops i podcastoptagelser med nogle unge mennesker, så det vil sige, der har vi også den fælles læring gennem workshoppen knyttet til The Lake Radio. Altså at folk, der kommer og deltager i Akademiet for Åben Lytning, de kommer ikke kun at høre musik, de kommer også og er med til nogle workshops, hvor de også lærer at lave linoleumstryk og grafiske partiturer. Så formålet med det her projekt, det er ligesom at prøve at lave en lokal forankret platform i Odense, som understøtter nogle af de her nye eksperimenterende tendenser i dansk samtidsmusik, som vi føler i øjeblikket i vores virkelighed i Odense, mangler en scene. Og vi synes, det er meget interessant, at i stedet for, at man bygger et nyt hus, hvor man placerer og laver en scene til den her musik, jamen, så kan vi i stedet for på tværs af kulturinstitutionerne gå sammen om at understøtte og lave det i fællesskab i stedet for. Det er også ret interessant rent ressourcemæssigt for kommunen. Men der er også et formål med, at det her, der er ikke nogen spillesteder som sådan, der er knyttet sammen med det her. Det er et bibliotek, det er et kulturhus, det er et kunstakademi, og det er et teater, der går sammen om at lave en indsats for kunstmusikken. Det synes vi er rigtig, rigtig interessant. Og det giver os nogle måder at arbejde arrangementsmæssigt med musik på en måde, som man ikke kan gøre på spillesteder. Vi kan ligesom knytte formidling. Vi kan sætte vores ret store samling af dansk klassisk modernisme vinyler, som vi har stående nede i kælderen, som bare står og samler støv, jamen dem kan vi lige pludselig lave lyttesaloner med som en del af nogle af de her workshops og nogle af de her symposier, som der kommer til at foregå i Akademiet for Åben Lytning. Så vi får også mulighed for at sætte vores bibliotekssamling i spil sammen med det her.
Og så er det jo helt fantastisk, at vi kan finde for eksempel noder af Pelle Gudmundsen Holmgren nede i kælderen, som ikke findes på nogen indspilninger nogen steder, og så bede symfoniorkestret om at opføre det, som jo er sandsynligvis er det, der kommer til at ske i år, hvis coronarestriktionerne tillader det. Det er jo helt fantastisk. Så det er nogle af de ting, vi har gang i. Og man kan sige, selvom det her er et lille projekt, så er det allerede blevet samlet op. Vi har været gode til at komme ud i nogle, bruge nogle nichemedier. Vi har haft fat i Seismograf blandt andet. Vi har haft fat i den lokale avis og lavet nogle artikler om det her akademiet. Og så har vi været meget aktive på de sociale medier. Og det betyder, at Roskilde Festival tog fat i os her for nogle måneder siden, i starten af det her år, og spurgte, om Akademiet for Åben Lytning havde lyst til at lave et arrangement som en del af den minifestival, som Roskilde Festival holder i næste uge, sammen med Det Kongelige Teater. Og de har specifikt bedt, de har lavet, der er, jeg tror det er 4 eller 5 dage ved Ophelia Plads, hvor der kommer til at være forskellige fokusområder inden for noget, der hedder Art and Activism, som er deres sådan kunstneriske program. Det er dem, der har sat den her minifestivalprogram. Og det arrangement, der handler om at lytte, det har de bedt Akademiet for Åben Lytning om at planlægge indholdet af det program. Så det vil altså sige, at den tekst, I kan se over i højre side, er mere eller mindre, end som er udsendt PR fra Roskilde Festival, det er mere eller mindre en copy-paste af vores program fra sidste år i Akademiet for Åben Lytning. Og fordi vi desværre ikke kunne afslutte Akademiet sidste år på grund af corona, altså vores afslutningsarrangement med rektorkollegiet, det blev aflyst, jamen så holder vi simpelthen afslutningen på Roskilde Festival sammen med Det Kongelige Teater. Så det vil sige, at rektorkollektivet, der hedder Forlaget Kornmod, som er en gruppe af Odense-baserede, men nu Valby-bosættende kunstnere og musikere, de var rektorkollegier og havde en gruppe unge mennesker tilknyttet, som de lærte at lave bondsløjfer med. De lærte dem at lave soundwalks, og altså de lærte en masse sådan forskellige sådan måder at arbejde med musikken alternativt end bare og spille guitar og trommer. Så de unge mennesker, som er en del af Akademiet for Åben Lytning, de kommer simpelthen med op på scenen sammen med Forlaget Kornmod og laver en afslutningsritual som en del af det her arrangement på Det Kongelige Teater. Noget af det, de laver, det er, at de har lavet en masse feltoptagelser og bondsløjfer af Ophelia Plads. Så det vil sige, de måder at optage på og arbejde med lyden, som de lærte under Akademiet for Åben Lytning, det er faktisk de metoder, de bruger til den her performance, som der kommer til at foregå på tirsdag. Jeg ved faktisk ikke, om det blev udsolgt rigtig, rigtig hurtigt, men der blev sat nogle billetter til salg i går aftes, så jeg ved, og det er gratis at komme til, så jeg ved ikke, hvis I er interesseret, så tror jeg nok, der stadig er mulighed gennem Det Kongelige Teaters hjemmeside at bestille billetter. Det vil jeg klart anbefale jer. Det er udover Forlaget Kornmod og mig, der skal holde en lille snak om Akademiet for Åben Lytning, så vil Sofie Birk, som er lydkunstner, også optræde. Sofie Birk var med i Akademiet for Åben Lytning sidste år med et ASMR hovedtelefonsbaseret værk. Så det var egentlig meningen, at vi skulle have opført det værk, men fordi det er svært at finde 200 trådløse hovedtelefoner til at give til alle publikum, så må vi ligesom vælge at lave et andet værk i stedet for. Ja, jeg tror, jeg er ved at nå igennem. Jeg er sikker på, at I har spørgsmål, og jeg vil rigtig gerne fortælle mere praktisk sådan omkring det her projekt, hvis I er interesseret, så jeg er selvfølgelig med til vores debat og samtale lige om lidt, så må I gemme jeres spørgsmål dertil. Men det var i hvert fald det for mig. Tak for opmærksomheden.